I Australien er der også behov for en hurtig indsats. Brandmanden Christian er blevet kaldt ud til et voldsomt trafikuheld i Melbourne med flere tilskadekomne børn. Christian er 30 år og brandmand i Australien. Han bor med sin australske kæreste og er far til en lille datter på 10 måneder. Nu er vi fra en anden bilulykke. Det er sådan en bil, der har rullet rundt på taget. Nu må vi se, hvad der er til at se. Railway Control Police on scene. It's continuously crying. In other words, it's fairly safe. Jeg kan høre en lille baby græder. Jeg har ikke nogen idé om, hvor alvorligt det er på det tidspunkt. Men små børn, der græder eller bilulykker, det er altid det værste at komme til. Jeg får på at tage pulverslukkeren og brændslangen og stå ved bilen. For nogle gange efter en ulykke, så nogle gange så kan det godt være en gnist, og så kan den gå direkte i brand. Mine kollegaer, de så går direkte over og giver første hjælp. Og så selvfølgelig for ringet for ambulance. Der er biler over det hele, stort set, eller bilstykker, fordi bilen ruller rundt så mange gange. Så tager vi lige batteriet af, så der er ikke nogen stor brandfare. Så der ikke er nogen gnister. Det værste, der kan ske, det er, at der går ild i bilen. Hvis der går ild i bilen, og der er en gascylinder på bilen, så kan den så eksplodere, hvor det kan gøre en meget, meget stor skade. Imens i Melbourne er Christian stadig på arbejde. Han er en del af en stor redningsaktion efter et trafikuheld med flere børn involveret. Da jeg kommer derhen, der ser jeg så babyen ligger på en stol, græder. Hun har sådan noget hjernerystelse og så videre, hvad ser ud som. Men hun græder stadigvæk, så hun er live, og hun trækker vejret. Det er så det vigtigste. Altså, det har været en voldsom ulykke. Visionen er lige nu, så kan vi ikke rigtig gøre mere end give dem førstehjælp, indtil ambulancen kommer, så de kommer på hospital og får den rigtige behandling. Som godt kan tage et stykke tid, fordi der er nok højst sandsynligt travlt på en lørdag aften. Must have rolled a few times. Yeah, it's bloody good hit. Don't know what he's done. Let's move the house a bit out of the way. Det er meget heldig. Den ruller rundt en masse gange, du kan se herfra. Bilen er rimelig skadet, så ja. Det er rigtig heldigt. Der er nået op til politiet og så finde ud af, hvad der er sket og hvad der er sket. Det er højst sandsynligt med, at det kører for hurtigt, kunne jeg forestille mig. Det er altid trist at se folk komme til skade. Det er nok det værste, når man selv er far med børn, der kommer til skade. Det kunne være ens egen. Når ambulancen er kørt, så må vi pakke sammen, og det kommer sendt på politiet, hvordan der efterforskningen vil foregå. Og så må vi bare se, hvad de vil have os til at gøre.